Henrik, som jeg har glemt, hvad du hedder til efternavn. Schöneberg. Og du repræsenterer et filosofisk selskab. Det kan man kalde det. Det er, vi er nogle filosofer, og der i samarbejde med Rundetårn laver et arrangement, som vi kalder for Talesdag, hvor vi fejrer den filosofisk-videnskabelige traditions fødselsdag. Hvordan gik det med den filosof? Thales, han regnes som den første filosof. Det var ham, der ligesom satte filosofien og videnskaben i gang for 2600 år siden med hans teori om, at alting oprinder fra vand. Og det, der var sådan lidt anderledes ved den teori, var, at han både begrundede teorien ved hjælp af sanseerfaringer og gode argumenter, i stedet for, at han blot... Sådan er det bare. Ja, sådan er det bare, og det er, hvad vi har fået fortalt, overleveret fortælling om mytologi. Men nu er det jo sådan her den 28. Så har I et nyt emne på programmet. Ja, det har vi. Hvert år så har vi fokus på et bestemt emne, som har relevans for filosofi og videnskab. Og i år er det kunstig intelligens. Skal man gøre sig særligt fortjent til at være filosof? Man kan måske skelne mellem en der filosoferer, og en, der er fagfilosof, fordi vi filosoferer alle sammen over tilværelsen, i større eller mindre grad. I hvert fald langt de fleste af os. Mm-hmm. Man kan måske i hvert fald sige, at ja, i virkeligheden gør vi alle sammen. Jeg vil ikke sige, at man skal gøre sig fortjent til det, men man kan filosofere på mere eller mindre dybt, ligesom man på en måde kan man sige, at alle er elektrikere, fordi vi kan tænde for en stikkontakt, men det er jo ikke... man kan også være... elektriker, der sætter sig lidt bedre ind i, hvordan det fungerer. Hvad er fremtiden for det der kunstige intelligens? Fremtiden er kunstig intelligens i et vist omfang i hvert fald. Fordi det kommer til at få en kæmpe indflydelse på vores liv. Fordi at det er et utroligt nyttigt redskab til at gøre mange af de arbejdsopgaver, vi laver, som vi gerne vil have løst på mere effektiv vis. Så på både godt og ondt, kommer kunstig intelligens til at have en enorm indflydelse på vores fremtid. Det kan jeg sådan set godt forstå, men er menneskene egentlig gearet til at have den tankegang, fordi jeg tænker lidt på sådan, at jeg spurgte her for nylig, sådan, nu har vi jo lokalradio, vi har en sendetilladelse 10 år frem i tiden, og jeg spurgte, hvordan ser det så ud om 10 år? Ja, vi er jo nok blevet digitaliseret. Så tænker jeg, det er jo bare teknik. Hvad fanden med indhold? Er vi ikke pludselig blevet lidt slaver i? Nej, vi kan få en maskine til det, så kan vi undvære et menneske. Det er så faktisk en af de ting, som er særligt de der dilemmaer, der er særligt interessante i forhold til kunstig intelligens. Hvor meget skal vi lade den kunstig intelligens gøre, og hvor meget skal vi selv tage os af? Og der er sådan lidt forskellige opfattelser af det. Nogle mener, at et eksempel kunne være, hvis Google foreslår os et eller andet. Skal vi bare sådan tage det på gode varer, at det er egentlig det, vi leder efter, eller skal vi måske kigge lidt dybere, eller anstrenge os lidt mere for at finde lige præcis den artikel, vi egentlig gerne helst vil så, læse. Så kunstig intelligens altså er egentlig også en form for fodboldkamp med den hver især hjerne. Vil du bare acceptere det, der er, eller vil du også tænke en tanke videre? Ja, det tror jeg bliver en væsentlig problemstilling, fordi kunstig intelligens bliver utrolig god til at løse mange af vores problemer, og mange af de problemstillinger, vi står overfor. Og det kan jo være meget godt i forhold til hvis man skal have vindmøller til at fungere bedre. Det er jo meget rart, at kunstig intelligens kan hjælpe os med det. Mm-hmm. Men vi vil også gerne træffe vores egen selvstændige valg. Vi vil gerne selv vælge, altså for eksempel kan kunstig intelligens i bedre og bedre omfang finde ud af, hvem der er mest egnet til at få et bestemt job, men det kan jo være en arbejdsgiver. Egentlig hellere selv vil bestemme, hvem der skal have jobbet, men de presset af andre, der har held med kunstig intelligens til at ansætte folk, er de presset til at lade den kunstig intelligens stå for jobansættelsen i større omfang. Men så nu siger du kunstig intelligens. Altså,
også på de her små lokalradioer, og inklusiv mig selv. Jeg er helt vild med den. Man kan få brevene til at blive stavet rigtigt. Man kan godt nok ikke finde ud af, hvor kommerne skal stå henne, men, og man kan få oversat tekster direkte til sit eget sprog og alt der. Men er det intelligens? Altså, er det ikke bare en form for teknik? Det vil jeg faktisk kalde for intelligens, en kunstig intelligens. Det her med at oversætte. Altså, sådan man kan se det lidt sådan, så at kunstig intelligens er maskiner, der i større eller mindre grad kan efterligne menneskets intelligens. Så vi kan give dem en opgave, men maskinerne, hvis de selv kan finde ud af, hvordan de skal løse opgaven, så er det kunstig intelligens. Mm-hmm. Så en skrivemaskine er ikke intelligent, mm-hmm. fordi den gør bare præcis, hvad vi beder den om. Mm-hmm. Men en skakcomputer er intelligent, fordi godt nok har vi fortalt den, hvad formålet er, men den finder selv ud af, hvor den skal rykke brækkerne hen. Så det er en form for intelligens. Det er bare ikke en lige så avanceret intelligens, som vi har. Nej, fordi, det var bare fordi, jeg lige sådan, tænkte bare på, at det der ord er ikke misbrugt intelligens. Altså, skal man ikke finde på noget andet, når det er teknik? Altså. Det kan det godt være, at man finder på finder en anden vej, en anden måde at beskrive det på. Det interessante er det, at Turing, som opfandt den her berømte Turing-test for at finde ud af, hvordan kan man sige, om maskiner er intelligente eller ikke intelligente, han sagde, at det ville være helt naturligt at tale om maskiner som intelligente i slutningen af det 20. århundrede. Mm-hmm. Jeg tror, vi er lidt på vej i den retning, at vi taler om maskiner som havende egentlig intelligens, fordi vi finder ud af, at de kan mange af de ting, som vi kan med vores intelligens, så hvorfor egentlig skelne de to former for intelligens? Men, så kan man så sige, at vi har noget andet, som maskinerne ikke har, så vidt vi ved i hvert fald, så vidt de fleste regner med. De har ikke bevidsthed. Nå, de har jo heller ikke moral. Heller ikke moral, nej. Nej, det har de ikke. Jamen, så er vi jo derhen, at det jo, altså, så, hvad er det så for nogle mennesker, vi skal være i det her 21. og 22. århundrede, for at vi ikke bliver overrendt, så det ikke bliver til, nej, det er ikke en masse teknik, vi kan, og så kobler vi hjernen fra, og så er der sådan et par tusind mennesker, der styrer rundt med det hele, fordi de er det eneste, der ved, hvordan de her knapper. Fordi lige nu, så synes jeg jo nok, at meget af det er i barndommen, ikke? Man skriver lange formuleringer, og hvis man ikke gør det på den rigtige måde, så er det forkert. Og teknikken følger ikke det, man spørger den om, men den følger kun den logik, den har fået. Altså, ja. Der kommer jo nogle konflikter, ikke? Altså, man kan jo risikere nogle gange, at der kan ende med at være maskinstormere. Ja, det var du ret i, ja. Maskinstormere, sådan nogle, som der ikke brød sig om den moderne teknologi. Var det ikke også væverne i England, og der smadrede dem, fordi de blev arbejdsløse, fordi maskinen kunne overtage deres job? Jo. Og det er sådan set et meget interessant historisk perspektiv at have på det, at vi har en vis tendens til at frygte teknologien. Men hvordan gik det med maskinstormerne? Mm. Det er jo bare en historisk ting nu. Det er ikke noget, der findes længere, i hvert fald ikke i forhold til vævere. Og der kommer måske fagforeninger i stedet for. Ja, altså man kan sagtens forestille sig, at der kommer en modreaktion mod den her teknologi, som svømmer ind over os. Mm. Og altså i nogen grad så prøver hvis man ser på, hvordan vi har udviklet vores byer i de sidste 100 år. Uh-huh. Jeg tror måske for 100 år siden så var Brooklyn Bridge den højeste bygning i New York. Uh-huh. Og siden da så har det virkelig taget fart med at udvikle store byer. Men vi glemte naturen. Uh-huh. Vi glemte træerne, de åbne arealer, uh-huh. Parkerne. Uh-huh. Så nu hvis man læser i en lokal rapport for et eller andet byråd, så står der, at vi skal have mere natur. Ja, vi skal have naturen ind i byerne. Naturen ind i byerne. Det er vi så ved at få nu. Ja. Og der kan det også ske, at med kunstig intelligens. Men det var ikke maskinerne, der fandt på det. Nej, det var ikke maskinerne, der fandt på det. Det var os selv, der ligesom var meget benovet over teknologien. Mm-hmm. Jeg vil ikke give dig ret i, at vi skal passe på med ikke at blive alt for benovet over, hvad den her teknologi kan, og så glemme, hvad det vil sige at være menneske, og hvad det er vi egentlig. At der er visse, for eksempel, som du er inde på, beslutninger, som mennesker kan træffe bedre end maskiner. Og det her med at for eksempel oversætte en tekst, jamen, det er mennesker stadig
i hvert fald folk, der kan to sprog godt, kan oversætte en tekst en del bedre end Google Translate. Det er nok rigtigt. Men jeg må indrømme, nogle gange, så synes jeg, det er udmærket, at i hvert fald det, den kan oversætte, så kan man regne sig, at okay, den er kun kvart analfabet. Så det, ja, er, det kan man nogenlunde overleve. Altså, jamen, du har da ret, og jeg tror da også, altså, jeg kommer bare til at tænke på, du ved, jeg har engang gået og gravet med en skovl og tænkt, hold kæft, et hul, man skulle grave, det tog helvedes lang tid, og så lærte jeg at bruge en gravemaskine, der kunne tage 1 tons jord på cirka 10 minutter. Ja. Men problemet blev så pludselig, at så blev mennesket pludselig ligestillet med maskinen. Nå, jamen kan den lave så meget, jamen så har vi jo ikke brug for dem og dem. Så vi skal vel egentlig også til at indrette os på andre samfundsmåder, end den, der er der nu. Har du arbejdet, så er der noget, du skulle have sagt. Holder du fri, så er du ude for produktion. Altså, man skal vel egentlig også begynde at tænke på andre samfundsformer, eller tankegange og livsmønstre, for at få det der teknologi til at passe sammen. Ja, det vil jeg give dig helt ret i. Det er virkelig vigtigt, at vi begynder at overveje de her ting, sådan så vi kan, sådan så vi ikke bliver taget helt bag om på sengen, når det kommer. Og de er jo sådan set allerede på vej. Ja, på Nørrebros hedder det at blive taget i røven. ja. Der er jo, altså, fordi den kunstige intelligens kommer til at kunne lave mange af de arbejdsfunktioner, vi laver i dag, mm-hmm. så er der mange, der frygter, at måske halvdelen af befolkningen kommer til at stå uden arbejde om 20 år. Mm-hmm. I værste tilfælde. Og hvad skal de så lave? Det, som de måske kan lave, det er, at der er nogen, der for eksempel påpeger, at det, vi kalder for frivilligt arbejde i dag, det kan blive noget, der kan blive betalt i fremtiden. Mm-hmm. Betalt arbejde. Mm-hmm. Og man kan også indføre borgerløn, sådan så folk, de får har en bestemt indkomst. Og så kan det være, at det ændrer sig, hvad vi overhovedet forstår ved arbejde, fordi arbejde og uddannelse kommer til at flyde mere sammen i fremtiden. Man kan lave arbejde ikke bare, man går ikke bare på et kontor længere, og sidder der fra 9 til 4, man kan udføre sit arbejde, for eksempel via sin smartphone. Så arbejde kommer til at få en lidt anden definition. Og lidt sådan filosofisk kan man måske spørge om sådan noget som, at prøve at kvitte smøgerne kan blive en form for arbejde. Fordi det kræver jo en vis arbejde at kvitte smøgerne, og der er også en belønning i det. Ja. I hvert fald for dem, der helst ikke vil ryge. Men det vil jo sige, at vi kan jo risikere også, at som noget glædeligt ved den nye teknologi, at den må flytte rundt på samfundsformerne. Det, som de mener, at der har været reglerne de sidste 300 år, at de ikke længere dur bare om 50, eller 20, eller 10. Ja, altså, man taler om, at udviklingen, den accelererer, eksponentielt. Sådan så, at det går hurtigere og hurtigere. Udviklingen udvikler sig hurtigere og hurtigere, sådan set. Mm-hmm. Så det tog lang tid for os at lave stenredskaber, og så udviklede vi os landbrug. Det tog også i hvert fald nogle tusind år, men dog lidt kortere, før vi kom til en industrialisering, som er gået rimelig hurtigt for 100 år, og så har vi den her nye teknologi med kunstig intelligens, som går endnu hurtigere. Det går bare hurtigere og hurtigere hele tiden. Og der skal vi altså lære at være. Så det ender med, at pausen, det bliver en meget væsentlig ting. Ja, pause, det kan du faktisk sagtens have ret i, det her med at kunne koble af. Vi ser det allerede lidt en tendens til, at der folk er mere interesseret i sådan noget som mindfulness, for eksempel. Dyrk yoga, sådan noget mere, hvor man kobler af. Faktisk så har YouTube lige lanceret en ny funktion, hvor man, hvis man går ind under indstillinger på sin YouTube-profil, under generelt, og så kommer det første, der kommer op, i hvert fald på de fleste server, det er en indstilling, hvor man kan bede YouTube sige, at det ikke er tid til en pause. Og det kan man bede den sige til en hvert kvarter, eller hver tredje time, tror jeg. Okay. Og så kan man så vælge, at lade, om man ligesom selv bare vil styre det selv, eller om man vil lade YouTube sige, at det ikke er tid til en pause. Nu skal vi jo selvfølgelig ikke klare hele debatten her, fordi det foregår den 28. Hvem kommer, og hvordan kan man være med? Den 28. maj fejrer vi talesdag, og vi har et rigtig godt panel med nogle af dem, der har mest forstand på kunstig intelligens i Danmark. Den ene er Katrine Hasse, som er antropolog og professor, og
med ekspertise i forhold til teknologiforståelse. Og hun er faktisk den første i den første humanistisk uddannede, som står for et stort EU-robotprojekt. Hun kommer, og så kommer filosofen Ole Fogh Kirkeby, som skrev en del bøger om kunstig intelligens allerede i 1980'erne. Mm-hmm. Det er spændende at høre, hvad han har at sige om emnet. Mm-hmm. Så kommer Thomas Brolander, som er lektor ved DTU, og som har utrolig meget forstand på det tekniske aspekter omkring kunstig intelligens. Og så har vi også en filmkritiker med, Per Juul Carlsen. Nå ja. Og det bliver spændende at høre, hvad hans vinkel til det her kunstig intelligens, og hvordan vi kommer til at tale om, hvordan kunstig intelligens kommer til at influere vores selvforståelse, vores identitet. Og det kunstig intelligens og spørgsmål om identitet er noget, som går igen i mange science fiction film. Ja, og det er ham dommedag hele tiden. Ja, det er meget af det er sådan lidt dommedagsagtigt. Og samtidig er det også lidt et spejl af, hvad er det egentlig et menneske vil sige, når vi møder de her meget menneskelige lignende robotter. Så det er spændende at få hans lidt anderledes perspektiv på tingene. Ja. Ja. Så de kommer og har en paneldebat. Og så har vi også, fra DTU har vi en af de mest avancerede humanoide robotter med. Den kommer, og det kommer de at demonstrere, at man kan komme og tale med robotten Pepper. Okay. Udover det, så har vi også, så kommer der også musik, og man kan komme op i observatoriet og få lidt lækkerier og et glas vin. Jamen, alt det må jo gå lynende hurtigt, så fra hver tid til hver tid? Det er fra klokken, den 28. maj klokken 19 til 22. Wow. Så man kan sætte sig ned og se solnedgangen fra tårnet? Ja, netop, ja. Men hvad koster det, og skal man være medlem af nogen, eller? Man skal ikke være medlem. Man skal bare gå ind på Rundetårns hjemmeside, www.rundetårn.dk, eller man kan jo også google det, så finder den kunstig intelligens frem til det, hvis man skulle Rundetårn og kunstig intelligens. Det koster 110 kroner, og så kan man kan købe billetter inde på Rundetårns hjemmeside. Det lyder spændende. Jamen, ja. Så har jeg en lille opgave til dig. Det er fordi, at når nu det her er færdigt, så ligger vi om nogle timer derud på vores Mixcloud-profil. Og der, det hedder det Nørrebro Radio/Mixcloud. Men jeg tænkte på, det er så moderne nu med alt det her kunstig intelligens. Så kan du ikke tage en selfie af dig selv, og så sende den til byens lyd, @gmail.com, fordi så ligger vi det billede med samtidig med interviewet. Jo, det vil jeg da gerne. Okay. Jamen, ja. Jamen, så vil jeg ønske dig held og lykke med det, og jeg glæder mig til, at en masse dukker op og ser det og hører det, og vi får gang i debatten. Det er der brug for. Ja, helt sikkert. Det gør jeg også. Tusind tak for at have mig i æderen. Det er ordentligt.